Velkommen til Christiania Comedy Club! Mit navn er Dennis Buchleitner, og min opgave på den her klub, det er at få jer til at føle jer velkommen. Er det okay med jer, så sig ja! Yeah! Ja! Så starter vi der, og så velkommen til alle dem, der svarer, når man kalder! Yeah. Og velkommen til dem, der ved, at man kan sagtens drømme om at være millionær. Men der er ingen grund til at være millionær med sig selv af et ensomt sted at stå. Så bare kom, bare ryk jer lidt tættere på. Rygterne siger, vi har Mikkel Klintorius på. Så vi er de udvalgte få, der kan se Christiania Comedy Club genopstå. Så vi er ikke som de andre. Vi er benzin, og vi slanger os i vandpytter. For jer, der virkelig lytter, giver det faktisk rigtig god mening. Vi er fuck the world og spread the love i en grineren forening. Og vores lille klub har ikke nogen fjender. Men vi er heller ikke ligefrem allieret med det etablerede heller. Vi siger det med vores humor. Vi skriver det på vores husmur. Vi skriger det som en husmor, der drømmer om at skride fra det hele. Løsne bæreselen og flygte til lyden af dæk mod asfalt. Og lyden af dæk mod asfalt, der flytter til verdens ende. Ding dong. Det her er jeres captain. Og jeg lover jer, at rygning er desværre ikke tilladt under hele overfarten. Men hvis I undrer jer overfarten, er det fordi I ikke har fløjet det her fartøj før. Vores gæster forventer ikke tamme fester bagefter, så hør efter. Vi er frygtløse kanonslag. Vi er ikke bange for noget. Men hvis du er med på noget, så op med på rejsen, for der er ikke nogen kontrollør i toget. Og vi ser alting klart i vores hasrus. Vi er træt af at stene i vores glashus. Og vi udnytter den luksus, at man godt må grine, når den hvide mands verden bliver revet i tu. Min dag mig her, det er Christiania Comedy Club og Mikkel Klintorius, og showet starter nu. Tag godt imod Mikkel Klintorius! Hvad så? Fucking griner! Hej! Tak fordi I er kommet, mand! Nej, hvor fedt! I er fucking glade! Det kører det her. Tak fordi I kom ud på Christiania. Jeg synes, det var lidt hyggeligt at prøve at optage mit show her. Det er det eneste sted i Danmark, hvor der er en reel mulighed for, at mit optagelse kan blive stormet af politiet. Det synes jeg er lidt fedt. Det vil jeg gerne prøve. Jeg har forberedt nogle ting, og jeg vil glæde mig, så skal ikke bare komme i gang, mand. Ja! Kvinder, der ammer offentligt! Jeg har ikke som sådan nogen holdning til, men jeg kan godt lide det stemning, det skaber et rum, når man siger noget. Jeg kan godt lide det øjeblik, hvor jeg kigger på hinanden og tænker, fuck, hvor lang tid er han på? Hvad fanden er de ved at købe billet til? Hvad skal der ske? Han tog på ham der. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er med den debat. Den kommer op en gang imellem. Jeg forstår det ikke rigtigt, hvorfor det er en ting, altså. Jeg har da været på caféer, hvor der er folk, der er ammet. Primært kvinder. Og jeg er kommet frem til en konklusion, at, det må være fordi, at der er nogle få kvinder derude, der ødelægger det for alle de andre. Ganske vist er de få. Men de må stå ude på det danske caféer, stå og sige, så kig! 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 Skal der det i kaffen? Skal der det i kaffen? Skal der det i kaffen? Er det noget med en latte? Er det en mærkelig måde at starte sit one-man-show på? Det skal man først tænke op. Vi skal i gang på en eller anden måde for helvede. Det var også skal jeg lige starte med at snakke om. Jeg kan ikke slås. Bare lige hvis der allerede nu sidder nogen derude, der tænker, skal vi? Nej. Men jeg vil gerne kunne slås. Fordi det vil være en fed egenskab at have. For nogle gange som ung mand, når man er ude i byen, så bliver man da spurgt ting som, skal du provokere? Og ved du noget? Jeg ved aldrig noget. Jeg ved aldrig noget. Men da jeg var lille, så ville jeg ikke gerne gå til kampsport, men jeg måtte ikke få min far. Og jeg tror, det er noget at gøre med, at mig og min bror, vi var jævnaldrende. Og det er vi i og for sig stadig. Men vi slås rigtig meget, så jeg tror ikke, at man har en af os ligesom blevet god til det. Jamen, så længe det bare var sådan... Det kan så godt, hvis den ene kom hjem efter en træning sådan en dag. Hvad sagde du? Kudos! Så jeg gik til fodbold i stedet for, at det synes min far, det var bedre for mig, og så var han fodboldtræner. Og det var ret vildt, han gad det at være fodboldtræner for mig i 9 år. For nylig så sagde han til mig, Mikkel, første gang jeg så dig med en bold, der vidste jeg, det bliver aldrig godt, det der. En god far, der gider det. Min bror måtte heller ikke gå til kampsport, men han fik lov til at gå til Rockby, og der er altså lidt det snyd. Fordi det er teknisk set vold med bold. Rockby er sindssygt voldeligt. Jeg var ude og se min bror spille en kamp på et tidspunkt, ikke? Og så bliver han sur over, at han er blevet taklet.
Og så rejser han sig op og slår ham, der har taklet ham, i ansigtet med en knytnæv. Og så får han gul kort. En advarsel. Der er ikke nogen tæner. Vi spiller videre. Kom så for helvede. Rugbyspil er sindssygt. De synes, at folk, der spiller amerikansk fodbold, de er nogle tøsedrenge, fordi de bruger beskyttelsesudstyr. Det er jo vanvittigt. Det svarer til at stå på timen og ved dem. Kig på ham ved siden af og sige, skal du have vand i bassinet? Pussy. De irriterede mig også ikke med at gå til kampsport, altså. Fordi jeg er rødhåret. Jeg skal bruge det lort. Det gider jeg ikke engang diskutere. Hvis jeg nogensinde får en unge, ikke? Og den bliver rødhåret, den skal lære alle kampsports. Alle. Det mener jeg. Den skal ikke have en kravlegård. Den skal have det MMA-bur, den skal vokse op i. Jeg vil være sådan en lille psykopat, tror jeg. Så kunne jeg godt tænke mig et barn, der var psykopat. Jeg tror ikke, jeg skulle opdrage barnet som en psykopat. Det ville være for risikabelt. Men hvis man ligesom kunne hjernevaske det på en eller anden måde. Man kan ikke se de der film, hvor man ligesom kan viske en hemmelig kode og så tænde for dem. Sådan et barn vil jeg gerne have. Hvis der er en dag, der er indbrud i huset, og man tænker, fuck, han kommer herop, hvad gør jeg? Nå ja, vaskebjørns skamlæber. Det skal lige siges, at hvis du skal hjernevaske dit barn, så er det klart, du bliver til at bruge et mærkeligt ord som vaskebjørns skamlæber. Fordi du kan ikke bruge et ord, du kommer til at bruge en fejl en dag jo. Så sidder du en dag til en familiefest. Ræk mig lige agurksalaten. Fuck agurksalaten. Så er du tændt for en 6-årig, der sidder og stabber farmor i halsen. Det går ikke, det kalder han ud. Men jeg kom i 8. klasse, ikke? Så kunne min far ikke bestemme længere. Så jeg begyndte alligevel til noget kampsport. Jeg begyndte til noget, der hedder Wing Chun. Og til dem, der ikke lige kender Wing Chun, så kan jeg forklare og sige, at det er en kvindekampsport. Lader kvindelige munke i Kina, der skulle lære at forsvare sig mod store, stærke, voldtagende mænd. Og jeg var sådan 15 år, spinkler endogyn og tænkte, det får jeg brug for det der. Der var nogen, der prøver at klippe over min vilje. Så bliver man 18 år og finder ud af, det er der ikke. Der er heller ikke nogen, der vil klippe dig med din vilje. Der er ingen, der vil klippe dig overhovedet. Men det var ret vildt at begynde til den kampsport, fordi det fungerede på den måde, at det var sådan et sted, hvor der var en hel masse træninger, og så var der en hel masse instruktører, så kunne du bare møde op. Og der er to typer mennesker, som bliver sådan nogle kampsportinstruktør-typer. Der er sådan nogen, der gør det, fordi de får noget indre ro ud af det. Og så er der dem, der gør det, fordi de har tænkt sig at bruge det. Det er to vildt forskellige typer mennesker. Sådan en dag, så møder du op, så står der sådan en hippie og siger, hvis du bliver overfaldet, ikke, så løber du bare, så råber du om hjælp. Hvis de kommer tæt på, må du gerne slå dem lidt, men så løb, så råber om hjælp. Kommer de tilbage igen, må du gerne slå dem noget mere, måske spark dem, giv dem en krammer, det de bruger for, så løb, så råber om hjælp. Og så næste dag, så er det Kenneth fra Nordvest. Han har nogle helt andre værdier. Det er det rigtigt, ikke? På sådan måde, så siger han, hvis du bliver overfaldet, ikke, så lægger du dem ned. Og så træder du dem i hovedet, indtil der kommer blod og øjnene på dem. For du ved ikke, hvad de har i lommerne. Det var hans argument. Du ved ikke, hvad de har i lommerne. Så står man der så 15 år, og jeg tænker, jeg ved ikke helt, hvad de kan i lommerne, der skal gøre. Det er okay. Jeg ved stadig ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det skulle være, man skulle kigge ned. Rasmus Seebach-billetter, det er møgsvin. Men det er så har jeg aldrig prøvet at træde et menneske i hovedet nogensinde. Jeg kunne forestille mig, at der ville gå rigtig lang tid, før der kom blod i øjnene. Jeg tror, jeg vil stå der og træde og tænke, hold kæft, det er hårdt det her, mand. Jeg vil ved at syre til, hvornår kommer det blod der? Okay, jeg skifter ben. Kom så, hvad så? Det er ikke engang nemlig sindssygt, sagde. Det er samme træning der, ikke? Der er en kvinde, der spørger om, hvad gør man, hvis der er en, der trækker en kniv mod en? Skide godt spørgsmål. Der siger han det mest fucked up, jeg nogensinde har hørt. Han siger, 9 ud af 10 gange, det jeg gør er... Det jeg gør. Det vil sige, at minimum 10 gange i hans liv, er der nogen, der har trukket en kniv mod ham. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for en verden, han lever i. Hvad fanden er det, der foregår? Der er aldrig nogen, der har trukket en kniv mod mig. Det er heldigvis aldrig sket. Hvis det var sket 10 gange, ikke? Jeg tror, jeg vil begynde at kigge indad. Tænk, måske der er en grund til, at folk vil stikke mig ned. Måske skal jeg ændre min adfærd, flytte fra Nordvest, slås med færre spejdere. Der er et eller andet, jeg skal gøre anderledes, altså. Så det stoppede jeg til ret hurtigt. Jeg begyndte for nogle år siden at gå i fitnesscenter. Det gør jeg, når man starter med at gå i fitnesscenter, ikke? Træne, det er sådan en stemning der nogle gange. Jeg begyndte at gå i fitnesscenter, fordi man bliver lukket ned af sådan nogle ens venner, som siger, det er godt at træne. Det er godt. Det føles godt. Det gør det ikke. Det gør ondt. Nå, fordi det, du laver nede i fitnesscenter, det er, at du går ned, så løfter du ting i en time, og så går du hjem igen. Og det er ikke fedt at løfte ting. Det er det ikke. Det er aldrig fedt at løfte ting.
Når vi står fedt og løfter ting, så har man ringet til sin ven og sagt, jeg skal flytte på mandag. Så han sagt, ja, jeg kommer. Fjerde sal, hvor fucking griner han, mand. Slet ikke. Der er ingen, der gider at løfte noget. Hey, gider du tage den der? Nej. Nej, jeg gider ikke. Den er pisse tung. Bær dit eget lort. Det er sådan der løfting. Jeg begyndte at træne, fordi for nogle år siden, så kom den der fitnessbølge. Lige pludselig var der rigtig mange mænd, der begyndte at træne. Og jeg stod der og tænkte, hvis der er rigtig mange mænd, der begynder at træne, så bliver mænd jo generelt pænere. Så jeg følte, hvis jeg ikke også begynder at træne, så vil jeg jo blive grimmere. Jeg havde ikke råd til at blive grimmere. Og det værste ved at træne på det grund er, jeg ved ikke, om I ved det her, men nede i fitnesscenteret, ikke? Der findes pæne mennesker, der træner, selvom de er pæne. Når så er de født pæne, og så selvom de er det, så går de ned og træner alligevel. Hvor grådig kan man være som menneske, at man er lækker og træner alligevel? Man bare står dernede, mere lækkerhed ind i mig, mere lækkerhed ind i mig, jeg kan ikke blive lækker nok. Det er den samme type menneske, som er lækker, og så også lærer at spille musik. Man prøver at overveje, hvor grådig Christoffer er. Hvordan han bare rager til sig, altså. Jeg kan ikke lide pæne mennesker, tror jeg. Helt, når jeg ser en meget, meget smuk pige, så er det ikke sådan, ej, dig vil jeg gerne bolle med. Jeg har det mere sådan, du har aldrig mødt modstand. Jeg skal lige sige, jeg ved godt, det er mig, der er syg i hovedet for at have det sådan. Det er ikke okay. Det er sådan racisme over for lækre mennesker. Men hvis jeg skal undskylde det med noget, så vil jeg undskylde det med, at de forfærdelige racistiske fordomme, som nogle mennesker har, de passer, hvis man lige overfører dem på lækre mennesker. Jamen, lækre mennesker, de kommer her, så tager de vores damer. De tager vores jobs. Det mener jeg helt oprigtigt. Der er undersøgelser, der viser, at pæne mennesker har nemmere ved at få jobs end grimme mennesker. Har I nogensinde set en lækker hjemløs? Nej, det har I ikke. Det kan jeg sige. Det har I simpelthen ikke. Og lækre mennesker, de nasser på samfundet. Det gør de altså. Giver du ikke en drink? De fucking nasser på samfundet. Nej, det er pænt, det er. I skal heller ikke følge fornærmet. Det skal I virkelig ikke. Det er ikke nogen af jer at snakke om. Der er ingen grund til jer. Og der står lige efter. Ja, ja, fuck ja. Nej, det er ikke. I er meget pæn, I er meget pæn. Det er så dejligt, I kommer. Kim, jeg kan lige skal sweet talk inden. Det er så efter den der fitnessbølge, ikke? Nu er der jo kommet en ny bølge i gang. Der er kommet den der bølge med, at tykke kvinder også kan være smukke. Har I set det? Nå, det der kommer, der begynder at være sådan en stemning i samfundet af, så tykke kvinder kan også være smukke, modebladene er med på det og sådan noget. Og det er faktisk, endelig begynder at tage høretyven frem alt muligt. Det er fantastisk. Selvfølgelig kan tykke kvinder også være smukke. Selvfølgelig kan de også det. Selvfølgelig kan de det. De kan også være rigtig grimme. Men det kan alle kan være grimme. Alle kan være grimme. Men der begynder at være sådan en stemning af, en tyk pige i bikini, det skal hun have lov til. Og der er ikke nogen, der skal sige noget. Og jeg er 100% enig. 100% fucking enig. En tyk mand i på speedos, ikke? Se, der griner de allerede. Der er ikke nogen, der kæmper for den tykke mand på samme måde. Det er der ingen, der gør. Det må man gerne grine af. Man kan se, hvor man hænger ud. Hvad kan jeg se til stiklerne for? Så er der hårdt en tykke mand. Det er fordi, det hele handler om, at folk skal være smukke hele fucking tiden. Og det irriterer mig. Smukke mennesker får så meget mere taletid. De er ikke mere værd end andre mennesker. Det er det ikke. Bare fordi folk gerne vil stikke ting op i deres huller, er de ikke mere værd end andre mennesker. Det er efterhånden større handicap at være grim, end det er at være rigtig handicappet. Der er der ikke nogen, der holder døren for grimme mennesker. Gør I det? Har I gjort det? Hold da kæft. Kan du lige komme ind foran her? Grimme mennesker har ikke specielle pladser til koncerter. Det har jeg aldrig oplevet. Kan du godt se ud af det grimme ansigt? Gør lige plads. Der kommer en grim mand her. Prøv lige at se, hvor fucking grim han er. Gør lige... Skammer jeg ikke? Han er fucking grim om her. Grimme mennesker har bare ikke deres egen parkeringspladser. I Indre By. Det har jeg aldrig set. Han en lille bås med et skilt med billeder af Karl Marr. Værsgo, det ser jeg. Jeg ved ikke, om det ligger op til, om jeg skal snakke om noget feminisme nu. Det vil jeg bare gerne lige sige, det kommer ikke til at ske. Ej, det er en dejlig, dejlig, dejlig ting, der foregår med det. Altså, fantastisk. Fandme vigtigt, at der er nogen, der tager den. Helt, altså, det mener jeg. Det bliver bare lige uden mig. Altså, jeg er bare ikke sådan en aktiv del af debatten. Det har jeg ikke lyst til at være. Det var på sådan en måde, hvor jeg så det, fordi jeg synes, det er fantastisk. Det hele det, der begyndte at rulle og alt sådan noget. Tænkte jeg, det kan da være, skal man dele det her? En aktiv del der. Og så jeg debatten og tænkte, nej. Fordi man får lektier for. Det gider jeg ikke. Der begyndte at være sådan en stemme af, nej, du kan ikke være med, medmindre du har læst det her. Så sådan, nej, så kan jeg ikke være med. Det kan jeg ikke. Jeg synes, det er en irriterende måde at diskutere på. Det er kommet frem til. Jeg har prøvet at gå kontra på det og sige, nej, du kan ikke være med, medmindre du har læst det her.
Det er da Anders Sandblad. Ja! Det er også fordi, hele den der ting... Du, nogle gange så kan det være som om, at der ligesom bliver skrålet lidt hårdt. Folk kan fandme blive sure. Også nogle gange over ting, hvor jeg tænker, ah! Jeg så aftenshowet en dag, ikke? Og inde i aftenshowet, så var der en transkønnet kvinde. Og hun sad og snakkede om, at hun havde fået fjernet brysterne. Og det synes jeg var fucking spændende. Fordi så sad ham her til verden og stillede alle mulige dumme spørgsmål. Som hvis jeg kunne få lov til at stille dumme spørgsmål til en transkønnet, ikke? Så ville det være de spørgsmål. Jeg synes, det var herrefedt. Men så finder jeg senere ud af, at nogle feminister, der blev skidesure på ham her til verden. Fordi han var bare en dum hvid mand, som stillede dumme hvide mand spørgsmål. Og det synes jeg ikke er fair. Fordi det der med, at man kender på sit køn nu, ikke? Det er noget nyt, og det er helt fantastisk, det kan lade sig gøre. Det er så fedt. Men det er også så nyt, så det er ikke alle, der forstår det. Så det er okay at stille spørgsmål. Hvis der nu i stedet for at sidde en mand derinde, ikke? Der har fået fjernet hænderne og skruet kyllinger på. Jamen, så ville man sgu også sige, at jeg respekterer det, men hvorfor og hvordan? Og det er ikke besværligt, når du holder på bestikket, der vil sgu da være spørgsmål. Jeg har sindssygt meget respekt for transkønnede mennesker. Jeg har sindssygt meget respekt for transkønnede mennesker. Jeg er bare nysgerrig. Det synes jeg er okay. Jeg synes, du er helt væk oven i hovedet, hvis du ikke har respekt for transkønnede mennesker. Det synes jeg, fordi de skifter jo køn. Hvordan kan du ikke have respekt for det? Prøv at overveje, hvor lang og besværlig proces, man skal igennem for at skifte sit køn. Alt det hårde arbejde, alle de beslutninger, mand. De skifter køn. Jeg kan ikke overskue at skifte sengetøj. Og de skifter køn. Det er da vanvittigt. Skulle du ud og købe en ny garderobe? Jeg fucking hader at shoppe. Skulle plukke øjenbryn? Det er for meget arbejde. Der er nogen af dem, ikke? De skærer pikken af. Hvordan kan man ikke respekt for folk, der skærer pikken af frivilligt? Jeg har ikke været til tandlægen i 6 år, fordi jeg synes, det er ubehageligt, når de roder mig i munden. Jeg vil aldrig få booket den tid, du skærer din pik af, doktor mand. Det vil ikke komme til at ske. Vil det ikke? Jeg har sindssygt meget respekt for transkønnede mennesker. Især mænd, der skifter til kvinder. De må virkelig være sådan, altså kvinder helt inderst inde. For der er ikke rigtig nogen logisk grund til sådan, hellere ville være kvinde. Nej, men nej, det skal I ikke. Nej, fordi det er forfærdeligt, at det er sådan. Det er forfærdeligt, men det er jo også rigtigt. Jamen, der er ikke nogen mand, der bare ud af det blå tænker, jeg kunne bare godt tænke mig at få lidt mindre løn for det samme stykke arbejde, tror jeg. Når i byen kan jeg godt lide at blive ravet på af fremmede mennesker, det er sådan en oplevelse, jeg gerne vil have. Når jeg er til en fest, ikke, så synes jeg altid det hyggeligste, det er en bag en lang kø, i stedet for at gøre som en mand og pisse i en potplant. Det er noget, jeg har. Det er så meget mere besværligt end at kvinde. Kvinder lægger makeup på. Jeg har prøvet at få makeup på. Det er fucking ubehageligt. Det er kvarter, hvor man bliver prikket i øjet. Det er sindssygt nede. Og det, jeg forstår, jeg ikke gider. Altså, det er jo pisse svært at lægge makeup. Det er ikke noget, man bare lige gør. Kvinder er jo kunstnere, der har lært sig selv at male et nyt lækkert ansigt oven på deres eget. Det er helt fantastisk, det er så godt. Det er så vildt. Og det tager jo lang tid, hvis mig og min kæreste, vi skal nå noget samtidig om morgenen, ikke? Så står hun op 40 minutter før mig, for at stå og lege Van Gogh ude på badeværelset. Så er det sgu da nemmere at være mand. Du står op, du tænder vandet, så vasker du din pik, og så er du klar. I er hyggelige. Vi har det alle sammen herregrineren i Danmark. Det har vi. Mænd, kvinder, transkønnet. Vi har det rimelig fedt land her. Det har vi. Vi har det så godt heroppe i Nordeuropa, at der er nogle forskere, som har fundet ud af, at man kan døje med det, som sådan en sindslidelse over, hvor fedt vi har det. Som sådan en psykisk sygdom kan du gå og døje med skyld over, hvor grineren vi har det. Det læste jeg om på nettet, og jeg kan lige så godt sige, der gik netdoktor ind med det samme. Det har jeg, det der. Det trækker op i baglåret. Det kan jeg mærke nu. Han er stram. Fordi jeg synes helt oprigtigt, vi har det for grineren. Vi har et udtryk nu, som hedder hangry. Det betyder, at man er lidt knotten, når man er sulten. Det er fordi, vi har glemt, hvordan sult fungerer. Det er simpelthen derfor. Sult fungerer på den måde. Når du ikke har fået noget at spise længe nok, så er du klar til at skære patterne af folk for et stykke med hasenus. Det er simpelthen, det fungerer. Vi har det bare for grineren, mand. Og vi ved jo også godt, at vi lever på det bedst mulige tidspunkt i verdenshistorien. Og på det bedst mulige sted. Vi lever nok på det bedst mulige tidspunkt. Det har kun været værre tidligere. Og lad os være ærlige. Det bliver nok også værre herfra. Det gør det. Det gør det. Vi ved godt, at den måde, vi lever på nu, der er ikke ressourcer til, at det holder i længden. Vi ved det godt. Det holder ikke i længden. Vi bliver ved. Fordi det er for grineren. Vi kan ikke lade være. Nå, det er det. Jeg forstår det godt, men vi er i gang med at køre den her helt ud i gear. Det ved vi godt. Og vi ved også godt, der kommer sådan et øjeblik, hvor den næste generation kommer til at konfrontere os. Der kommer til at være sådan et øjeblik, hvor de sparker døren ind til køkkenet og siger, har I spist det hele? Og så står vi der. Så er der ikke mere i skabet, eller? Okay, så har vi. Jeg vil gerne leve mere miljøvenligt. Jeg vil elske at leve mere miljøvenligt.
Men jeg har fundet ud af, at det er sådan noget, der kræver rigtig meget af mig. Så er det sgu lidt nemmere at lægge ansvaret over på politikerne, altså. Men de gør jo heller ikke noget. Der sker jo ikke en skid der. Altså selv det parti, som burde være de grønneste af dem alle sammen, ikke? Der sker ingenting. Dansk Folkeparti, de burde jo være sindssygt grønne. Nej, prøv at høre, fordi hvis der er noget, Dansk Folkeparti ikke vil have, ikke? Så er det flygtninge. Hvis der er noget, der kommer til at skabe flygtninge i fremtiden, så er det klimaforandringer. Dansk Folkeparti, de burde stå ude på gaden og sige, sluk bilerne! Sluk dem for helvede! Nej, luk lufthavnen! Det er slut med at flyve! Det er slut med at flyve nu! Læg den bøf! Læg bøffen! Læg den så! Læg den så! Det er bøf eller nære, det kan jeg fandme sige dig. Vi ved jo alle sammen godt, vi burde stoppe med at spise kød, men det gør vi ikke. Det smager alt for godt. Det gør det. Vi burde alt... Og ja, det skal lige sige, det er ikke en prædiken der, fordi jeg spiser selv kød. Det gør jeg, og det gør jeg, fordi burger. Jeg har taget en beslutning der. Når folk forklarer mig, du godt klar, at kødproduktionen er med til at nedbryde planeten og efterlade lort til en kommende generation, der har jeg det sådan lidt. Kan jeg få pomfritter til? Det var fedt. Det var rart. Hvis jeg, altså, tartar, det er min livret. Det er så meget, jeg elsker kød. Det er kød, der ikke engang er tilberedt. Det er bare, hvordan vil du gerne have din bøf? Nu. Nu. Kan jeg få den nu, eller hvad? Ja, skal der noget til? Ja, æg. Hvordan? Over! Jeg vil gerne have en levende ko, en levende kylling ned i min mund. Kan du fatte det? Det er sådan, jeg har det med kød. Jeg elsker kød. Men vi kommer bare ikke til at ændre det i Danmark. Vi elsker det for meget. Og jeg forstår ikke helt, hvorfor vi ikke er klar til at ændre den madkultur nu. Jeg forstår det ikke. Det er røvulækker dansk mad. Jamen, det hele er brunt. Al dansk mad er brunt. Selv ting, der engang burde være brunt, det er blevet brunt. De der kartofler der, ja. Er der mulighed for at gøre dem brune på en eller anden måde? Kan vi gøre det? Det ved jeg ikke, så må du hælde sukker og smør på, indtil det bliver det. Er jeg det værd for en sygdom? Jeg vil have min sukker og kartofler. Det er bare det samme dansk mad. Det er alt sammen det samme. Nogle gange så tager vi noget svin. Så putter vi det i ovnen. Spiser vi sovs og kartofler til. Nogle gange tager vi også noget svin. Så blender vi det lige. Laver så små kugler. Steger på panden. Spiser sovs og kartofler til. Det er meget med sovs og kartofler, er det ikke? Og men nogle gange, så tager vi også lige kartoflerne. Så moser vi dem lige en gang. Hælder sovs på og spiser svin til, så skal du kræfte dem prøve, altså. Det er da roligt. Vi har en ret i Danmark, der hedder brændende kærlighed. Ved I, hvad det er? Det er kartoffelmos, bacon og løg. Og det er det. Det har vi valgt at kalde brændende kærlighed. Jamen, prøv at servere det for din kæreste og sige, det er, hvad jeg føler for dig. Du er så mos med svin og løg for mig, skat. Og når jeg snakker om, at vi ikke vender vores madkultur, det er virkelig ikke for at svine nogen til, men jeg mener primært folk i Jylland. Er det ikke for at fornærme nogen, det er det ikke. Men hvis I ikke tror på mig, så prøv at tage til Horsens og spørg, om der er et lokalt vegansk spisested i nærheden. Se, hvor lang tid I har jeres ansigt i et stykke. Og skyld dig, hvad sagde du? Hvad sagde du? Kom herover, Carsten. Læg den pakker. Der er noget vigtigt her, mand. Kom her. Det er bare som om danskere ikke forstår det der med. De kan ikke forstå, at folk ikke vil spise kød. Der er sådan en stemning af, hvad? Du spiser ikke kød? Hvordan får du sådan næring? Slikker du bare på mælkebøtter og lader mere på jorden, eller hvad fanden gør du? Der er to ting, danskere ikke forstår, ikke? Det er, når man ikke spiser kød eller drikker alkohol. Det kan vi ikke kapere ordentligt. Hvad? Du drikker ikke alkohol? Hvordan bliver du så fuld? Hvordan døjer du med dit dårlige selvværd? Hvordan klarer du familiefester? Hvad laver du i weekenden? Jeg fatter ikke. Grunden til, at der er så lidt den der nedladende holdning mod vegetarer, det er også fordi, at de der fæsende vegetarer, dem der er grund til at sige, det er fordi, det er synd for dyrene. Det er så synd for dyrene. Jeg er bare ikke sikker på, at det argument, det holder. Fordi ved I, hvem der er onde mod dyr? Dyr. Dyr er herre onde mod dyr. Jeg kan ikke se, hvorfor vi skal være bedre. På savannen, der skulle du ikke sådan noget med, er den bedøvet, før vi går i gang her noget? Nej, det er noget med at spise struben, mens den er levende, og dens unger kigger på. Sådan fungerer naturen. Der er ikke nogen løve i flokken, der lige rejser op og siger, undskyld. Jeg hedder Charlotte, jeg synes faktisk, det er lidt synd for knurrene. Har vi tænkt godt det, eller? Stephen Hawkins, kender I ham? Ja, ham der superspasseren der. Han må sige, at kunstig intelligens kan blive menneskets undergang. Kunstig intelligens? Der bliver jeg rasende. Det forstår jeg ikke, hvordan det kan være en trussel mod os. At det er jo noget, vi selv laver. Hvordan kan det være en trussel? Er der nogen, der kommer til at opfinde en aggressiv blender, og så er vi alle sammen færdige? Hvordan kommer det til at ske? Det forstår jeg ikke. Du ved også, fordi den trussel må være så nem at fjerne. Jeg har et forslag. Alle, der arbejder med kunstig intelligens, ikke? De er fri nu. Bare kør ind og prik dine nørder på skulderen. Kom, ud og leg. Kom så.
det er slut. Ud at spille rundbold. Fordi der er ikke brug for, at det bliver opfundet mere. Så godt som vi har det heroppe i den vestlige verden, der er simpelthen ikke brug for mere nu. Jeg har en mælkeskummer dem. Jeg har en elektrisk mælkeskummer. I det nødstilfælde, at min mælk ikke er fluffy nok, så har jeg den. Den bipper, når min mælk er færdig. Det gør den. Bip, bip, din mælk er færdig, hvide mand. Jeg ved ikke, hvorfor han ved det. Det er lidt mærkeligt. Jeg er virkelig bange for robotterne. Der er mange, der er bange for, at robotterne kommer og tager deres arbejde. Det er jeg ikke. Det glæder jeg mig til. Overgangsperioden, hvor de kun arbejder for os, uden at slå os ihjel, det tror jeg bliver grineren. Når du bare kan gå ned og handle, fylde kurven med toast og is. Slet ikke opleve skammen ved at kigge en anden menneske i øjnene. Ej, det var rart. Kom op til skranken og sige, ja, bip op på beløbet. Det bliver da fantastisk. Jeg snakker slet ikke om robot. Nå. Det ved jeg ikke, der var mange i en overgangsperiode, der var bange for, at muslimerne eller flygtningene skulle komme og tage deres arbejde og sådan noget. Og der, fandt vi, at der tror jeg, at det skulle de robotterne, vi skal være bange for nu. Det kan altså gå stærkt. Det kan gå sådan der. Altså flygtningen, det gik bare ikke så stærkt. Eller indvandrerne, det gik ikke så stærkt. Jeg skulle aldrig høre om nogen, der kom op på deres arbejde i HK, kom ind på deres arbejdsplads og sagde, hov, der sidder sgu en flygtning på min plads i dag. Jamen, han var først, så... Okay, så bor jeg i Aleppo nu, eller hvordan fungerer det? Jeg synes, vi kan snakke meget mere om robotter, og meget mindre om muslimer. Der bliver snakket skørt meget om muslimer i Danmark. Helt skørt meget. Altså, det er det nye vejret for os danskere. Det er så meget, vi snakker om det. Det er, når vi ikke har noget at snakke om, så kan vi lige snakke lidt om muslimer. Det er blevet til sådan en ting med, har du viden for i dag? Ja. Er der mange muslimer, eller hvad? Der har ikke engang været sådan lidt overgangspåde. Hvordan er vejret? Ja. Let vind fra østen. Bare direkte over til, hvordan skal julen være? Vi snakker sindssygt meget om muslimer. Muslimer og ulve, en eller anden mærkelig grund, bliver der også snakket skørt meget om ulve. Hvad skal jeg da helt så sige? Der har været væsentligt bedre stemning over ulvene, der er kommet op. Jeg tror, det har noget at gøre med, at der er kommet væsentligt færre ulve, end der er kommet flygtningen til. Ej, hvis der gik 8.000 ulve langs den danske motorvej, så tror jeg også, folk vil sige, okay, det er mange ulve, altså. Hvordan finder vi arbejde til alle de ulve? Kan de sproget? Hvad fanden? Okay, de skal til Sverige. Der er ingen, der rører af Sverige ulve. Lad bare køre igen. Jeg forstår bare ikke, hvordan de er kommet op. Altså ulvene. Jamen, har vi ikke fået grænsekontrol, eller hvad? Står de bare og piller dem selv i pikhullet dernede? Det er jo enten det, eller også så står de og siger, hov, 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 dig med tørklæde, du venter lige et øjeblik. Kan vi få den lodne familie med hugtænder op igennem? Yes. Ja, de spiser nemlig svinekød, dem her. Jeg ved ikke. Der er der nogen, der kommer herop og er farlige. Det er der da. Jeg synes bare ikke, altså... Det er sgu ikke flygtningene, der står midt ude på cykelstien, som går i panik og hakker ud foran en taxa. Turisterne, ikke? Livsfarlige øjeblikker. Livsfarlige. Der synes jeg, bor her på Christianshavn, ikke? Der var en dag, hvor der midt ude på cykelstien, så står der bare en japansk familie. De står bare og kigger med deres japanske ansigt, der står de bare der. Men de har nok stillet sig ud, fordi de ikke vidste, det var en cykelsti. De har ikke kunne se nogen cykler, og så har de ikke vidst, det var en cykelsti. Men grunden til, at de ikke kunne se nogen cykler, ikke? Det var, fordi der var rødt rundt om hjørnet. Nu er der blevet grønt. Den der herre af københavnere, der har været indespærret på kontor i 9 timer, de kommer nu, og de sænker ikke farten. De står ved pedalen, de charger og råber freedom og løfter i kitlerne, mand. De der pisselig glade. Og problemet er, hvis du ikke ved noget om cykelkultur, ikke? Så ved du ikke, at sådan en ringeklokkelyd er sådan en fuck af lyd. Det er jo mere sådan en ring, ring. Det er sådan en glad lyd. Sådan, næh, tærten er færdig. Så da de vender sig om sådan en ring, ring, sådan, så er de sådan, ja, hvad sker der bag os? Og blev mødt af, det gjorde de også. Jeg har faktisk fundet et trick, I kan bruge det, hvis det er, I lige skal have turister af vejen. For de fatter ikke den ringklokke alligevel. Det er, hvis I lige kommer tæt nok på, så i stedet for at bruge ringklokken, som ikke virker, så kan I gøre det, I lige råber, Allahu Akbar! Så er der masser af plads. På hele Rådhuspladsen faktisk. I skal bare blive ved med at cykle. Lige for helvede ved med at cykle, hvis I gør det. Har I lagt mærke til, at vi er gået fra at holde et minut stilhed for terroroffer til et øjeblik stilhed? Er det ikke tragisk? Vi har slet ikke tid til alt det terror længere. Jeg synes, det er et problem, vi holder et øjeblik stilhed. Det synes jeg. Der er ikke nogen tidshorisont på et øjeblik. Nå, men det er et minut, det ved man hvad. Et minut, hold kæft. Et øjeblik, det kræver ligesom, der er nogen, der tager teten og styrer det. Det kræver, der én person, der skal have ansvaret for at sige, nå, hva? Vi skal også til at spille noget bold, hva? Sidst, hvor der var noget helt forfærdelig stilhed, kan jeg huske, i Danmark, det var en EM-kvalkamp.
Danmark mod Sverige. Super vigtig kamp. Og der har været noget forfærdeligt terror, og der bliver holdt noget forfærdeligt stillhed for det her terror. Og der skete noget, der simpelthen gjorde mig så glad. Det er Danmark mod Sverige. Og lige pludselig, i det her 40.000 mennesker, der er ikke nogen, der siger et ord. Så kan man høre én dansker, der sin fulde lungers kraft råber, fuck Sverige! Hold kæft, jeg blev glad, mand. For det viser bare, det er lige meget mange af de der terrorpikkoder, de gør det lort. Der er noget, der er vigtigere, og det er de fjellæber, de får tæsk i noget bold. Jeg ved ikke, om det bliver for dystet med alt det der terror og sådan noget. Min kæreste siger nogle gange til mig, kan du ikke bare være mere positiv? Kan du ikke bare tro på det bedste i mennesker? Tro på det bedste i mennesker. Og der har jeg det sådan lidt, nej. Det kan jeg ikke. Fordi har du nogensinde prøvet at tage S-toget i myldretid? Jeg kan ikke tro på det bedste i mennesker. Folk, de maser deres Christiania-cykel ind, og så tager de blod og børnefinger af bagefter. De er fucking ligeglade. Nogle gange så bliver der også grebet stemning om, vi er for hård ved de danske politikere. Er det bare en stemning, vi har skabt? Er vi ikke for hårde ved dem? Er det ikke hårdarbejdende mennesker, der prøver at gøre deres bedste for alle os andre? Men så ser man Esben Lunde Larsen, ikke? Så har bare lyst til at kigge på de andre minister, der er sådan lidt, altså, er det egentlig passet for kommunen, eller hvad fanden er der foregår? Er det en practical joke, I kører på alle os andre? Haha, nu sætter vi en evnesvagn i Folketinget, så ser vi, lang tid han holder. Jeg ved godt, han ikke er evnesvagn. Han er kristen. Men helt ærligt, jeg ville også være kristen, hvis jeg var ham. Hvis jeg var så dum oven i mit ansigt, og lige pludselig fik en ministerpost, så ville jeg også sige, okay, det er et mirakel her. Jeg ved ikke hvordan, men det er fucking mirakel. Han er så inkompetent, han minder om de der høns, man spiller på markeder. Han vader bare rundt på sådan et stort felt af ministerposter, så holder vi alle sammen øje med, hvor han ender med at lægge en stor lort. Jeg er virkelig ved at stå af på det der. Jeg synes, at politikerne de har distanceret sig alt for meget for os. Alt for meget for os som lille mennesker. Man kan bare høre det på den måde, de snakker på. De snakker ikke engang som rigtige mennesker mere. De er bare blevet... Når de kommer frem på skærmen. Ja, jeg synes, det er vigtigt, at regeringen svarer på det konkrete spørgsmål. Men så er bare det, man tænker, kan du ikke snakke som et rigtigt menneske? Du snakker jo sådan der, når du er fri. Det gør du ikke. Du kommer hjem kl. 17, sparker døren ind til konen og siger, jeg synes, det er vigtigt, at ægtefællen husker at skille salat og dressing. Om jeg prøver at stige en finger op i numsen, jeg kan ikke udtale mig om det konkrete samleje på nuværende tidspunkt. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er altså og der bliver snakket om det politiske spil. Det politiske spil, hvor man bare sidder og tænker, nej, det er ikke et spil. Det er super vigtigt for os andre. I må simpelthen ikke kalde det et spil. Fodbold er et spil. Ludo er et spil. Kiks er et spil. Det der, det er ikke noget fucking spil. Hvis det er et spil, så er det kedeligste spil, jeg nogensinde har været med til. Fordi det er min tur hver fjerde år. Det har jeg ikke tålmodighed. Det har jeg simpelthen ikke til. Hey, og så, altså, hvis der kom valg i morgen, jeg har ingen idé om, hvem jeg vil stemme på. Jeg har ingen idé. Ved sidste valg, ikke, der kom jeg til at stemme på Alternativet. Jamen, jeg må gerne grine af det. Det er okay. Det er okay. Der, hvor jeg vidste, jeg havde begået en fejl, ikke, det var på valgaften. Lige der, hvor de stillede om til Uffe Elbæk. Hvordan har du det, Uffe? Der sad jeg hjemme i stuen og tænkte, fuck. Det er en mand uden en plan, det der. Det kan jeg se herfra. Der er ikke styr på noget. 9 mandater og ingen plan overhovedet. Hold nu kæft, mand. Jeg blev grebet af stemningen, så kom jeg til at stemme på Alternativet. Fordi de kom ud og sagde, vi skal tage hånd om de svageste. Og så tænkte jeg, vi skal tage hånd om klimaet. Og så tænkte jeg, sådan. Vi skal reformere politik, sagde de. Det gik de til valg på, vi skal reformere politik. Nå, hvordan har I tænkt jer at gøre det? Nå, men der er fællesstand herovre, kom så. Se Uffe ryger spam, det er fantastisk. Hold kæft, det er lorteparti, mand. Du ved, der skete også noget helt fucked up, det der med, det vil jeg gerne lide, Donald Trump. Donald Trump blev præsident. Og det der irriterede mig rigtig meget, at Donald Trump blev præsident, ikke? Det var ikke bare det med, at han blev præsident. Det var også bare den måde, der blev snakket om det. Den der måde med, at medierne begyndte at være sådan en stemning af i de danske medier. Hvad er det, der kan gøre, at amerikanerne valgte Donald Trump til præsident? Er det vores skyld? Er det nyhedsformidling? Er det en kulturel elite? Er det undertrykkelse af arbejderklassen? Hvad kan det være, der gjorde, at amerikanerne valgte Donald Trump til præsident? De irriterede mig helt grænseløst, at der ikke bare lige var én mand. Lige en enkelt, der kom op. Lige kom frem på skærmen og sagde, kan det være, fordi de amerikanere er fucking dumme? Jamen, kan det være, fordi vi har et retarderet folkefærd vestpå, der lever på en diæt af McDonald's og skoleskyderier? Kan det noget, det gør? Der er mange amerikanere, de der er retarderede. Det er det, så dumt de er. De tror helt oprigtigt, at de har det bedste land i verden. Er det ikke sindssygt? Jamen, vi kan da hurtigt kigge os omkring heroppe i Nordeuropa og konstatere, at vi har det lidt federe. Vi gider bare ikke sige det til dem.
Jeg tror, vi kigger over på USA som sådan en mongol, der render rundt ud i skolegården. I'm so great! Ja, det er fint. Du fortsætter bare, du. Prøv at fange din egen hale. Fang din egen hale. Så går mongolen ud og henter atomvåben. Så vi sådan lidt, okay, wow, hey, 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 wow. Hey, hey. Pak dem derovre. Nordkorea, det er den vej. Pak dem derovre for helvede. Amerikanerne, de der helt, de er helt skudt, mand. Der tror jeg helt oprigtigt, at vi har det bedste land i verden her i Danmark. Vi har det bedste land i verden. Og grunden til, at vi har det, det er, fordi vi stik modsætter amerikanerne. Amerikanernes udgangspunkt er, at de er de bedste, uanset hvad. Det er ikke vores. Vores udgangspunkt er, at det aldrig er godt nok til os. Det er lige meget, hvor fedt det er her i Danmark, så er det ikke godt nok til os. Amerikanernes grundindstilling er, we're so great. Vores grundindstilling er, hvad er det her? Hvad er det? Hvad er det? Det er gratis sygesikring. Nå, okay, fair nok. Hvad er det? Hvad er det? Det er penge, mens du går i skole. Hvorfor er der ikke mere af det? Har du tænkt, at jeg skal bo i Brøndshøj, eller hvad? Jeg er glad for Danmark, skal jeg sige. Jeg er bare ikke lige en af dem, der er stolte af at være fra Danmark. Jamen, jeg gider ikke være en af dem. Jeg kan ikke overskue det. De er mærkelige, de mennesker. Jeg har ikke lyst til at være en af dem. Jeg elsker Danmark. Jeg er bare ikke lyst til at være en af dem, der er stolte. De der Danmark-mennesker. Dem der Danmark! Dem med øjenbrynene. Danmark! Danmark! Dem der, der i ramme alvor kan gå ud og sige, der er ikke noget bedre end en dansk sommer. Alle sommer syd for Danmark. Det er bare som om nogle gange er dem, der er stolteste af at være fra Danmark, også er dem, der repræsenterer os dårligst. Det er folk, der står og vifter med en dansk fane og råber, jeg er dansk, og jeg er stolt af den. Så står vi andre over hjørnet og tænker, fuck, er vi på hold sammen, eller hvad fanden er det? Det er lidt ligesom dem, som kæmper allermest for en legalisering af has. Ofte er de bedste eksempler på, hvorfor has måske ikke skal være lovligt. Dem, der kommer og siger, vi skal have fri has. Og man siger, ja, ja, det skal vi. Men kan vi ikke lige diskutere det, når du ikke sidder i en badekåb og spiser knoppers? Så må du sgu da tage et jakkesæt på, hvis du mener det. Kom nu ind i kampen. Jeg er fedt land. Men vi skal også bare lige være enige om, at det er sådan en lille bitte oase, vi har her. Og hvis der er nogen, der prøver at komme og tage det fra os, så er vi fucked. Det er vi. Vi har ikke noget. Vi har prioriteret andre ting. Vi har ikke noget forsvar. Det har vi ikke. Du ved, hvis russerne kommer, vi er færdige. Hvis der kommer sådan en rigtig krig, når der er sådan en rigtig krig. Ikke det der med, at Mellemøsten krig. Ikke fordi det ikke er rigtig krig. Det er super meget rigtig krig. Bare ikke lige for os heroppe. Ram krigen i hårdt. Krigen i Mellemøsten, han taget hårdt på jer. Jeg forstår ikke, hvorfor vi snakker så meget om det altid. Skal vi sende forsvaret til Mellemøsten? Skal vi sende forsvaret til Mellemøsten? Jeg synes, det er sådan en mærkelig sætning. Det giver ikke engang mening. Prøv at, hvis de tager til Mellemøsten, ikke? Så er det ikke forsvaret længere. Så er det angrebet. Det er det. Jeg forstår ikke. Jeg tror ikke, hvorfor vi går så meget ved at diskutere det hver gang. Det er ikke fordi, at krigens udfald vil ændre sig. Det er ikke sådan, at England og USA står og siger, nej, Danmark er med, nu vinder vi, sådan! Det er bare at sige, at hvis Danmark kommer i krig, og russerne kommer, vi er fucked! Det er vi, fordi det er mig og min generation, der skal forsvare landet. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Det eneste, jeg kender til krig, det er Call of Duty, og der får jeg også tæsk. Jeg kommer til at skide og skrække, så snart jeg får en uniform. Har I flere bukser, eller hvad? Det er fordi, vores generation vil være så lort i krig. Vi vil ligge nede i skyttegraven, så vil fjenden tage en megafon op og råbe, der er Mokai herovre. Nå, okay, så er det herovre, der foregår, man. Fedt. Tag billeder med vores mobiltelefoner. Nej, det skal op på Instagram. Mm. Skyder civile. Hashtag Genève-konvention. Jeg synes, at nogen kommer og sagde til mig, Mikkel, du skal kæmpe for Danmark. Så tror jeg, min umiddelbare reaktion vil være, fuck Danmark. Når de vil indtage Lolland, jeg vil skide på Lolland, mand. Så mister vi sukkerrunde, de indavlede. Åh nej, hvad gør vi det? Jeg er da fucking ligeglad. Så nogen, der kommer og sagde til mig, Mikkel, du skal kæmpe for Danmark. Eller flygte til Sverige. Hey, sonnen, hallihopa. Er der flere cuteboller? Men jeg bor her lige om. Jeg har min egen hjemløs. Det er ikke fordi, jeg ejer en hjemløs, skal lige siges. Det er bare fordi, at hvis man handler et fast sted,
ind i Indre By, så er der ligesom en hjemløs tilknyttet til det supermarked. Fantastisk, det der med, man lige... Kan I ikke det? Det der med, man lige, lige high-fiver på vejen, og husker, den skal også vaskes, inden jeg kommer hjem og laver mad. Han er fucking cool, min hjemløs. Han er pis cool. Han kalder mig Masterchef, når jeg går ud i butikken. Åh, oh, Masterchef today! Er I klar over, hvor godt det føles, når man står med en frysepizza? Det føles så godt. Det er også fordi, det er mit lyspunkt, når jeg er nede at handle, fordi jeg fucking hader at handle. Det går for mig, når jeg står nede i Fakta. Vi får mange mennesker nu. Ikke i Fakta, men på planeten. Det er det noget, jeg rigtig mener, når jeg er nede i Fakta. Ikke? Men folk, der ikke har deres punkt fremme, når de skal til at betale. Ikke? Vi har ikke brug for dem på den lange bane. Det har vi ikke. Det har vi ikke. Når sidst ikke, stod jeg bag sådan en gammel dame, der stod og var alt for lang tid om at betale. Fordi gamle mennesker, ikke? De har de største punkter, samtidig med, at de er sværest ved at finde ting. Det giver ingen fucking mening. Stod bare rodet i den der punkt alt for længe med sit gammel dameansigt. Du ved. Jeg er ikke stolt af det her, men jeg stod bare og forestillede mig sådan at tage en hårdt i baghovedet, ikke? Og så mase hendes ansigt ned i den der vekslemaskine, for at se om rynkerne kunne komme igennem. Jeg ved godt, det er forfærdeligt. Men helt ærligt, der er ikke nogen undskyldning for at være dårlig til at betale længere. Det er der ikke. Det bliver hele tiden nemmere. Også selvom vi ikke har bedt om det. Det bliver hele tiden nemmere. Så vi bruger flere penge meget hurtigere. Jamen, det kommer til at stikke af. På et eller andet tidspunkt, ikke, så kan du bare ånden kasse dem i hovedet. På beløbet, tak. Det kommer til at stikke af. Om 10 år, I kigger lidt for længe på en villa, så skylder I 4,5 millioner. Jeg tænker specifikt på de der BIP-dankort der. Så nej, alt under 200 kroner. Nu skal vi ikke indtaste en pindkode. Nej, hvor belejligt for jer, hva'? Det er sjovt nok, alt under 200 kroner, jeg køber. Der er fucking lort, jo! Det er jo der skal komme en pindkode frem og være sådan lidt, er du sikker på, du skal få 97 kroner i Inka-tygummi? Det er en god idé, det her. Det kan da ikke være rigtigt, du kan købe 18 pølsehorn i 7-Eleven, uden at skulle taste en pindkode. Hvordan kan det være lovligt? Det burde faktisk ikke være lovligt, pindkode eller ej. Når der er en, der kommer ind og bestiller det, så burde der komme en mand ud fra baglokalet og sige, kom, du følger med her. Kom så! Så stopper lejen fandme. Hele ideen må være, at vi skal af med kontanter, ikke? Men det synes jeg er ærgerligt. Hvis vi skal af med kontanter. Det er så hyggeligt med kontanter. Hvad skulle vi ellers købe narko med? Det er så hyggeligt. Det er så fedt med kontanter. De er så hyggelige. De forsvinder bare. Jeg ved aldrig, hvad jeg har brugt mine kontanter på. Det er lige meget, hvor mange de er. De er væk. Jeg... Havde du ikke 7.000 i går? Jo. Jo, det havde. Men så gik jeg forbi en grønthandler og i zoologisk have. De er væk. Jeg gider ikke diskutere det. Jeg har porre og pingviner nu. Det er, hvad jeg har. Jeg tror, det er en kæmpe bivirkning ved, at kontanterne er på vej ud, ikke? Det er også, at der ikke er flere bankrøverier. Det synes jeg altså er lidt ærgerligt. Kunne I godt lide et godt bankrøveri? Det savner altså lidt. Jamen, det er ikke dem der, hvor folk kom til skade, men sådan et godt kup. Fantastisk. Jamen, dem der, hvor der er sådan noget, de der gode nogen. Dem der, hvor man kunne nærmest se nyhedsverden, hun smilte bag det der stivnede ansigt. Kan I slet ikke huske, hvor god stemning det var? Og der havde et godt kup. Det der med, man var fælles om det. Kom ind i stuen, Birgit. Der er nogen, der har lavet et kup. Hvad? Hvor meget har de stjålet? 80 millioner. Fuck, hvor grineren. Det var fantastisk. Også fordi, jeg synes, bankerne, ikke? De fortjener at blive røde. Jeg er ked af at sige det. Det gør det. De er nogle røvhuller hele tiden. De fortjener at blive røde. Lige sådan, de bliver mindet om. Vi er her også. Også rigtige mennesker. Jeg ved godt, der ikke er noget røve dernede længere. Men der kan godt være en, der lige tog en for holdet. Lige tog en elefanthue på. Gik derned og sagde, så kom. Så kom med brænden. Kom med brænden. Kom, brænd ned i posen, og brænd den også. Giv mig brænd den. Er der farvepatroner i? Giv mig brænd den. Og klipsene, hvad skal du med klipsene? Klips den ned i posen! Fordi bankerne, de slipper afsted med alt muligt lort hele tiden. Gæt hvem, der skulle undersøge, om Nordea havde gjort noget ulovligt i den der Panama Papers-sag. Korrekt, Nordea. Sådan fungerer det ingen andre steder i vores retssystem. Ingen andre steder. Hey Carsten, vi har hørt, du er pædofil. Jamen, lad mig lige tjekke en gang. Nej, det er jeg ikke. Vi fortsætter bare. Jeg tror, de slipper afsted med det, fordi de har jakkesæt på. Det er min konklusion. Nej, man dømmer sgu ikke rigtigt. Man dømmer sgu meget folk på deres tøj. Det gør jeg sgu. De har jakkesæt på. De er gode nok. Jeg har fundet ud af, jeg er sådan en form for tøjracist. Jeg dømmer fandme folk på deres tøj. Sådan noget med at dømme folk på deres hudfarve, det er noget svineri. Det er jeg sgu. Men har de sådan en stor, sort dunjakke på, ikke? Så går jeg over på den anden side af gaden. Det gider jeg fandme ikke. Nå, men jeg er da med på, jeg kan mærke, at sidder nogen dernede, og så var det de der store, sorte dunjakker. Men jeg er da med på, at det ikke er alle, der har store, sorte dunjakker på, der er kriminelle. Det er jeg helt med på. Men jeg forstår bare ikke. Altså, hvis du ikke er kriminel, hvorfor vil du så ligne en kriminel?
Det er ikke et fedt arbejde at være kriminel. Folk går heller ikke rundt deres McDonald's-uniformer, når de er fri, jo. Og hvis du så er kriminel, hvorfor vil du så også ligne en kriminel? Så er du jo sindssygt dårlig til at være kriminel, jo. Jeg vil gerne give et eksempel, ikke? Der var en dag, hvor jeg skulle ind herinde på Christiania. Jeg skulle ind og foretage mig noget semi-ulovligt. Ej, det er teknisk set ulovligt, men lad os lige være ærlige her. Det burde det ikke være. Ja, okay. Jeg skulle ind og tæve nogle kvinder. Og... Nej! Jeg skulle ind og da jeg ligesom kom ind til den der hjørne engang, så kommer der en mand ud, og han er det mest kriminelle menneske, jeg nogensinde har set. Han ser så kriminel ud. Altså, du ved, udover at han bare er kriminel fra top 2, han har også den der kriminelle altså, gang. Har I ikke set, hvordan de der lidt suspekte typer, de går stærkt? De har sådan en kriminel kapgang, hvordan de sådan hjerner afsted nogle gange. Sådan, de er helt farer afsted i sådan en kriminel kapgang, hvor man kigger på dem og tænker, men altså, er du ikke selvstændig? Kan du ikke disponere over din egen tid, så må du være bedre til at planlægge for helvede. Så han hjerner afsted, og så ud over det, så han ser så kriminel ud. Han er så kriminel, at han har sådan broderet en maskeret gangster på tøjet, sådan en med to guns. Det er så kriminel han er, at han er en anden kriminel på tøjet. Og politiet ser med det samme, og de peger bare på mig og siger, vi skal se, hvor du har din taske. Og så begynder han at løbe, og han er sådan lidt, du er simpelthen for dårlig til at være kriminel lige nu. Fordi du er også tyk, så du når ikke særlig langt. Jeg har det bare sådan lidt, du ved, altså pusherne på staden, ikke? De burde jo bare lige have et jakkesæt, de kunne tage på. Lige når de skulle ud fra med noget, de ikke ville blive taget med. Så de går forbi politiet og siger, åh, jeg går lige forbi her, jeg er bankmand, der er ikke noget at komme efter. Ej, jeg smutter lige forbi, det kan du se på mine Nordea-tatoveringer, der er ikke noget her. Så fint. Der står A-cap på din hals. Der står A-cap på din hals. Ja, det er noget med A-kassebetalinger. Det er helt vildt. Jeg var på Interrail for noget tid siden. Det er fedt. Ved I, hvad Interrail er? Ja. Det der, hvor man bare kører en togbillet, så er man bare afsted. Så i Nyland 3 uger. Det er fuldstændig blæst. Altså, nej, man tog i Østeuropa og drikker sig stiv med folk fra andre lande. Fantastisk oplevelse. Jeg kan anbefale det til alle. Fordi det, man oplever, når man tog og drikker sig stiv med folk fra andre lande, det er, at man finder ud af, at vi danskere, ikke? Vi er sindssygt meget bedre til at drikke stive end folk fra andre lande. Det er helt skørt. På sådan måde, så sidder jeg og drikker med en amerikaner, ikke? Hun gør noget, jeg aldrig har set før i hele mit liv. Hun tager en tår af sin øl, sætter den ned igen og siger, I better stop drinking now. I'm feeling a bit tipsy. Så sidder man der som dansker og tænker, så er der ikke noget, du skal stoppe med at drikke. Så er vi først lige gået i gang. Hvad fanden snakker du om? Der er ingen, der stopper med at drikke, når de er tipsy. Folk stopper med at drikke, når de ligger nede på jorden og raller, og fysisk set ikke kan rejse op igen og få fat i flere æggebombs. Så bliver man liggende og håber på, at der kommer en ven løvende med en trakt, ikke? Det er sådan, det fungerer. Vi har en helt sindssyg drukkultur i Danmark. Helt skudt af. Vi har Roskilde Festival. Jeg var på Roskilde Festival, hvor jeg så en fyr, der blev trukket rundt i sådan en rødt silkebånd. Der var bundet om hans penis. Og jeg var ikke imponeret, fordi det var Roskilde Festival. Jeg var sådan, ja, whatever. Jeg var faktisk imponeret, da jeg så hende, der blev trukket ind i skamlæberne. Det synes jeg alligevel var lidt spændende. Jamen, vores drukkultur er bare stukket af. Især vores generation. Min fars generation drak også. Men min far har også gået op i ting. Min far har været til demonstrationer mod Verdensbanken. Mod Vietnamkrigen. Han har været steder, hvor der blev kastet molotov cocktails. Det ved vi dårligt nok værre. Jamen, hvis der er nogen, der kommer til os og siger, vi skal have molotov cocktails. Så siger vi, ja! Og shots! Det er sådan, det fungerer ordentligt i hovedet. Det klipper vi lige ud, det her. Ja, det har gået og pladet mig de sidste 20 minutter, det her. Fuck mig, mand. Jeg får ondt i lænden, okay, altså. Den fedeste ferie, jeg nogensinde har været på, ikke? Det var da jeg var i Kambodja. Det var grineren. Fordi, du ved, Kambodja, ikke? Det er et sindssygt fattigt land. Og når man tager til fattigt land, så lærer man virkelig nogle ting om sig selv. Og jeg lærte mig selv, at jeg kunne godt tænke mig at blive fucking rig. Det kunne jeg bare tænke mig. Ikke bare sådan lidt rig. Ikke bare sådan lidt have råd til en Audi-rig. Nej, have råd til 40 af dem og bruge den ene af dem som pissoir-rig, vil jeg gerne være. Fordi Kambodja er sindssygt fattigt land. Så når man er nede som sådan en hvid europæer, ikke, så er man bare herrerig. Fordi det er matadorpenge, du render rundt med. Du er skide ligeglad. Du går bare og køber grunden og færgeselskaber på rædderæk. Du er fucking ligeglad. Jamen, alting er nærmest gratis. Om det er mad, øl eller ladyboys, det koster ingenting. Jeg siger ikke, at jeg købte en ladyboy. Jeg siger bare, at jeg fik tilbud og tænkte, det er fandme billigt. Jeg ved ikke, hvad det generelle prisleje på ladyboys er, men det der, min gode ven, det er et godt tilbud. Det er også lige, når man tager til sådan nogle steder, hvor der er rigtig nederne, ikke? Man bliver så glad for, hvad vi har herhjemme.
Altså, da jeg kom hjem fra den rejse, ikke? Jeg havde lyst til at klippe mit toilet, tror jeg. Mit toilet har aldrig været mere sexet. Fordi toiletter, ikke? Det er prikken over i hvor fedt vi har det heroppe i den vestlige verden. Det er det. Har I tænkt over, at der er rent drikkevand i vores toiletter? Det er så fedt, vi har det. Vi har rent drikkevand i vores toiletter. Prøv at, der er så mange mennesker, der dør verden over, fordi de ikke har adgang til rent drikkevand. Det ligger vi en stor, fed, dampende lort i. Hver dag! Så trykker vi på en knap, så forsvinder det, så kommer der mere vand, vi ligger mere lort i. Den eneste grund til, at vi snakker om at finde vand på andre planeter, det er så, vi hvide mennesker har et sted at skide, når vi flytter herfra. Det er så vildt, man. Der var en dag, altså du ved, også hvis vi er herhjemme, ikke, og der er nogen, der sådan, prøver at tage toilettet fra mig på en eller anden måde. Ikke? Jeg bliver rasende. Sådan, der var en dag, hvor jeg kom hjem i min opgang, og så hang der sådan en seddel med, hey, i morgen, ingen vand i morgen mellem 9 og 15. Og jeg var sådan lidt, det kan I da ikke. Det er en menneskeret at skide hele tiden. Men så dagen efter, så går jeg alligevel op, så ordner alle de ting før klokken 9. Jeg går i bad, jeg går på toilettet, alle de ting der. Og så kvart over 9, der bliver alligevel sådan lidt trodsig. Jeg nægter at finde mig i det. Så jeg tjekker lige, om vandet stadig er der. Jeg tænker, det var godt, det er det. Så går jeg ud og skider igen. Og så går der 2 minutter efter, at jeg er trukket ud, ikke? Så banker det på min dør. Det er en meget vred håndværker. Så viser det sig kraftedme på den seddel der, ikke? Der stod ikke, hey, i morgen ingen vand mellem 9 og 15. Der stod ingen brug af vand mellem 9 og 15, fordi han er lige i gang med at lave noget på kloakken. Hold kæft, han er tosset, kan jeg bare sige. Han står til stedet og spørger mig og siger, har du lige været på toilettet? Og så går jeg i panik. Der lyver jeg. Ej, det har jeg fandme ikke. Sådan lukker jeg altid. Det kan jeg lige så godt sige. Han står direkte og spørger mig, om den lort, han skal gå omkring de næste 8 timer, om den tilhører mig. Og siger, nej. Nej, det gør den ikke. Jeg kan altid genkende min lort. Jeg har lille rødt silkebånd om, så jeg kommer til at tage nogle andres lort. Ja, jeg ved godt, jeg lurer, så han stiller mig et episk spørgsmål til sidst, og siger han, hvordan ville du have det, hvis nogen der mødte op på dit arbejde og lagde en stor lort? Og jeg har det sådan lidt, altså jeg laver det her. En enkelt gang ville jeg skulle synes, det var meget grinere. En enkelt gang, hvis det er et godt show, vi hygger, så han siger, ej, skal det være? Ikke hvis det er et dårligt show. Der er stille i 45 minutter, til sidst er der bare en, der rejser op. Ja, den joke slutter med, at jeg kaster lort. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det har været sådan lidt for højt ramlet gennem de her ting. Der har været meget sådan noget med, vi skal have dårlig samvittighed og sådan noget. Men helt i bund og grund, ikke? Jeg tror ikke rigtigt, jeg selv har det. Jeg ved godt, det er forfærdeligt at sige, men jeg fundet ud af, at det er jo en meget fed ting at tænke over og sådan noget. Men jeg bliver først selv tosset, når det går ud over mig. Det gør jeg. Det var for eksempel, jeg besluttede mig for, at jeg aldrig kommer til at købe diamanter. Og det er da en fed ting at sige, at det er fordi, at der er nogle små nærbørn, som graver dem op, og så bliver det skudt, og børnesoldater er pisselort bagefter. Ikke? Men helt i bund og grund, ikke? Så er det bare fordi, diamanter er fucking dyr. Det er det. Diamanter er fucking dyr, og jeg forstår det ikke. De kan ikke noget. Du kan ikke se forskel på en ægte eller en falsk diamant, og derfor gider jeg ikke købe det. Du skal fandme en ekspert, der skal stå en halv time og kigge på den og sige, at den milliard værd, det er størknet pis. Det kan jeg fandme ikke helt regne ud. Jeg forstår ikke diamanter. Jeg forstår det ikke. Du ved, ideen med diamant må være at vise, du har mange penge. Men selv en diamant til 1 million kroner, ikke? Det er jo en lille bitte sten. Hvis jeg skulle gå med noget, der viste, at jeg har mange penge, ikke? Så skulle det ikke være en lille bitte fucking sten. Det skulle være en selvlysende krone. Med laserlys stikken ud af vejen. Og en lille sirene på toppen. Og en abe, der sad og kastede frugt ud til folk. Og så ville jeg hyre en mand til at gå bag mig og råbe, hold kæft, en dyr hat. Det ville jeg gøre. Sidst jeg blev rigtig tosset, ikke? Sidst jeg blev sådan en rigtig edderspændt rasende, ikke? Hvor jeg følte mig røvrand. Det var da jeg skulle til barndåb, og når man skal til barndåb, så skal man købe en gave. Fordi babyer, de elsker gaver. De kan ikke få nok. Så jeg får den ønskeseddel, og på ønskesedlen står der en monifant for Georg Jensen. Så jeg går ind i Georg Jensens butik for at finde den her monifant. Det viser sig kraftigt med en monifant, ikke? Det er en sparegris. Til 650 kroner! Jamen, Georg Jensen har lavet en sparegris til 650 kroner. Hvis du har råd til en sparegris til 650 kroner, ikke? Så er det ikke brug for at spare, det er ked af at sige. Det må være noget rige mennesker købe, så de kan tage den med ham på hylden, og så lade som om de er fattige en gang imellem. Lige grund af, at jeg må sige, jeg lægger lige en tur i fattigmandsæsken. Det må sådan pøblen har det. Det er jo sindssygt, det er Georg Jensen, der har taget over sparegris og tørt røv i det fuldstændig. Fordi konceptet med en sparegris er, at du gennem længere tid kan tage alle dine småpenge, lægge ned i en lille kasse, så på et tidspunkt, så har du måske fået samlet nok sammen til, at du har råd til en halv Georg Jensen sparegris.
det er jo sindssygt. Det gør Jensen. De er fucking ligeglade nu. De er bare nået til sådan et niveau, hvor det bare sådan noget. Ja, vores nye designerkørestol. Femte sal. Elevatoren virker ikke. Heller lyksbasser. Det er det niveau, de er på. Okay, jeg skal ikke udelukke, jeg har fået mig selv kørt lidt op. Jeg skal ned og betale for den sparegris. Så jeg får også lige sagt til ekspedienten. 650 kroner for en sparegris. Det virker lidt dyrt. Så siger hun noget, der gør mig så rasende. Jeg er lige ved at stille mig op på skranken og skide over det hele. Jamen prøv at høre, fordi så siger hun. Jamen vil du have den på afbetaling? Skal ikke have en sparegris på afbetaling? Er du syg ude, mand? Så kan jeg have sparegris med ham for at lægge penge i sparegrisen til at betale sparegrisen. Så betaler jeg sparegris af selv. Så jeg skider over det hele. Det var en rigtig fin oplevelse. Tusind tak, fordi I kom og så mit show, mand. Hvor kæft, hvor er det søde. Det er virkelig, vi vinder. Tak, fordi I kom.